85 millioner har vi altså gjort godt med her i anden sæson af vores Brentford-karriere. Vi kom på en anden plads i første sæson, hvilket betyder, at vi nu her i anden sæson skal spille Champions League fodbold. Vores gruppe er ikke helt kommet endnu, men vi har mulighed for at komme i gruppe på holdet som Midtjylland, hvis de selvfølgelig slår Olympique Lyon ud. Jeg tvivler på, at det sker, men ja, altså vi har mulighed for Champions League fodbold. Eller vi har ikke mulighed, det kommer højst sandsynligt til at ske. Jeg skal bare lige hurtigt se her nu. Hvilke hold er egentlig rykket op? Så vi har Bournemouth for rykket op. Vi har Queen's Park Rangers og Sheffield United. Det hold vi nok sagtens skal kunne komme til at slå. Men hold som altid er sindssygt frisk. I kan se holdet her. Altså der er jo ikke rigtig kommet nogen nye, som vi har hentet. De spillere vi har hentet, kender I? Altså vi har spillere som Eriksen. Han er sindssygt god. Faktisk vores højst rated og sammen med Kasper Schmeichel. Så sikkert et hold vi altså har samlet her. Men alligevel så skal vi jo købe spillere, fordi I har i hvert fald foreslået spillere, som vi skal købe. Man kan sige, med 85 millioner, så har vi i hvert fald god mulighed for at købe en masse spillere. Og en masse spillere har jeg også fundet her, som I i hvert fald har foreslået. Og heldigvis har vi også fået scouts tilbage på masser af dem. Og yderligere, så har jeg også lige kigget på nogle spillere her, som er uden kontrakt. Og der er en af dem, det er Nikolaj Jørgensen. Han kunne bare være en sjov spiller egentlig at hente, synes jeg. Men den her sæson her, den kommer egentlig til at foregå ligesom første sæson egentlig. Det her med, at vi spiller kampene mod de sådan store hold, og så kampe som mod Burnley og sådan nogen, dem kommer vi til at simulere, fordi igen for at gøre det lidt realistisk. Fordi jeg ved ikke helt, om I ved det, men en anden plads i Premier League med Brentford i første sæson, den er måske ikke så realistisk. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal i gang her med dagens episode. Smid gerne videoen et like, hvis I kan lide den, og subscribe rigtig meget gerne til kanalen. Ifølge statistikkerne, så 99,9% af dem, der ser min video, de er subscribet, men der er lige Paul. Så jeg kigger på dig, Paul. Hvis du hedder Paul, så subscribe mig gerne til kanalen og skriv gerne, nu når vi er i gang, hvilke spillere I gerne vil se, vi køber. Og hvis vi kigger på holdet, så er der måske også spillere, der skal sælges. Jeg ved ikke, måske Kranos her. Men vi kan lige starte med at prøve at se her, om vi måske er i stand til at kunne vinde vores preseason turnering. Vi vinder mod Monterrey, taber til Flamengo, og vi vinder over Milan. Vi ved allerede nu, at vi er gode nok til at kunne spille mod de store europæiske hold, fordi Milan, de er altså ikke helt dårlige. Og vi er på vej i finalen. Og som vi kommer hen til finalen, så får vi også allerede nogle bud på nogle spillere her. I Kanner, som åbenbart så blev fjernet, og det er den her fra Stevens også, men Sean Vier. Jeg kan ikke huske, jeg har tilføjet til transferlisten. Okay, Sean Vier, vi ses. Du skal til Galatasaray. Vi har også fået scouts tilbage på alle de her spillere uden kontrakt, og ham der, han har allerede fået en klub. Åh, han var ellers 73 rated. Damn, han var faktisk god. Men samtidig så er der også nogen som ham og Gillian her, der måske vil være en god backup-spiller. Altså 18 år og 73 rated, hvilket ikke er særligt dårligt. Heller ikke ham er 19 år og 75 rated. Men noget vi også skal kigge på, det er måske nogle af de her spillere her, og nogle af de navne, der virkelig poppede op, det var Adeyemi og Gavi. Hvis jeg lige kigger på Adeyemi, han er måske lige skiftet klub, hvilket ikke vil være særlig godt. Men det er i hvert fald vores to store mål for det her transfervindue her. Det er altså Pablo Gavi fra Barcelona og Karim Adeyemi. Og en alene fordi, at Adeyemi han måske lige nu er ved at skifte til Granada, så afgiver vi et bud, og vi kan heldigvis godt nå at købe ham. Adeyemi, 23 millioner. Vi har 91 millioner, fordi det gik så godt for os i vores preseason. 20 millioner. Det er gode penge. 23,5 og Adeyemi og os, vi er alle sammen glade. Granada, 23,9. Ved hvad? Vi går med til det. Vi kan også bare lige kigge på en stats, så allerede nu 92 pace, 88 springstyrke. Den her mand her, han er så god atletisk, at vi bliver nødt til at få ham. Det kræver selvfølgelig, at vi giver ham en ordentlig kontrakt, og man kan sige, at han vil være vigtig spiller. Det gør det allerede nu, at jeg har gode forventninger til, at han nok kan gøre noget godt. Lønmæssigt, der er vi en Premier League-klub, så lad os bare give ham 50.000. Prøv, vi spiller i Premier League. Han er kæmpe talent, Karim Adeyemi. Velkommen til klubben! Stjernesigning, vi allerede får lavet her til at starte med. Vildt nok at tænke på, at han er den første dansker, vi faktisk ikke køber viser. Desværre med, at du rører ned på bænken. Det er faktisk godt, at jeg bare køber viser, og så rører Kanders noget der. Viser og Adeyemi, men han er den første danske, vi køber. Høj middel work rates, han er 2 år yngre. Jamen, prøv at Adeyemi, det er et fantastisk køb. Tak fordi I foreslog ham. Vi havde en pizzamand i den by, jeg bor i, der engang hed Karim. Den tidligere pizzamand, han hed Karim, hvilket var fedt nok. Men 14 dage tager det om at træne ham til en target man. Vi kom lidt bedre i afslutning, lidt bedre i dribling. Jeg tænker, det er perfekt til Karim Adeyemi. Og det kan være, at Karim Adeyemi, han allerede nu får lov til at lave sin debut. Fordi vi har nemlig vores preseason turneringsfinale her mod Real Sociedad. Og lad os bare gøre sådan her. Vi har masser af spil på landsholdet. Tjeneste, men vi vinder alligevel, det gør vi ikke. Prøv at fint nok, vi kommer i en finale, hvilket også er stort nok. Vi har lige solgt Sean Vier her, og Kanders kommer der altså også et bud på, vi skal bare have rullet op på holdet nu. 6,1 millioner fra Real Betis. Jeg tænker, jo, ved du hvad, lad os absolut prøve, vi har nærmest ikke brugt den sidste sæson, kun i simulationskampe. Og vi har også købt Frindrum i en ny midtbane, køber måske Gavi eller en anden, så
Jeg tror altså helt ærligt bare, at vi sælger Connors. Skal vi bare lige købe ham her? Få ham som backup-spiller. 19 år, 73 rated. Jeg vil faktisk mene, han kunne være en fin backup-spiller. Måske Kærsgaard. Lindstrøm var der faktisk også virkelig mange, der foreslog. Kan vi ikke bare lige gøre sådan her? Kan vi ikke bare... Vi laver bare lige den der. Så får vi bare lige vores computer til at lave den. Men Gavi... Hvad går han for? Han går på 24. Har en friklubsklausul på 54. Så enten ham... McKinney her, han er altså også virkelig gode stats. Men jo, jeg tænker, vi går stadig lige nogle dage frem for at lige se, hvad der sker, ikke også? Fordi jeg vil heller ikke lave alt trans for den her episode her. Vi kommer også til at købe spiller næste episode. Connors, han er solgt. Han er ikke i klubben mere. Vi får lige 4,4 millioner for ham, hvilket er fedt. Og Finn Stevens her... Vi har aldrig brugt dig. Tag en lille tur til Cadiz. Der er nogle danskere, der har spillet der. Det er det, jeg prøver at sige. 11 millioner for Raya. Jeg skal være helt ærlig. Jeg sidder stærkt og overvejer lige nu, fordi vi for 11 millioner, der kunne vi snilt købe en fin backup-spiller. Jeg tænker Mads Hermansson eller sådan noget. Jeg ved ikke, har jeg nogen målmand på ønskelisten? Jeg har Lunin her, som vi kan få for 16. Og han er 2 ratings lavere, men alligevel... 3 år yngre. Jeg ved det ikke helt. Jeg tror jeg spørger nu her. Skal vi sælge Raya? Vi kan tilføje ham på transferlisten og så måske sælge ham til januar. Selvfølgelig 78 rated, så er han altså en rigtig, rigtig god backup spiller, så jeg tænker ikke vi accepterer den her fra Fiorentina. Men alligevel er han en spiller vi måske skulle overveje at sælge. Frank Onyeka derimod sælger vi i hvert fald ikke. Kan holdet stå for presset og kvalificere sig til Champions League? Altså, det vil jeg mene vi godt kan. Selvfølgelig man kan måske bare sige at det var en god sæson og vi nu får second season syndrome, men det håber jeg virkelig ikke på. En start til at kunne finde ud af det i hvert fald, det er i hvert fald vores første kamp her i anden sæson mod Leicester City. De har faktisk købt nogle spillere, de har købt Otavio, Kovacic og Fofana tror jeg faktisk også er ny. Fofana, han er ikke ny, han har bare byttet rundt med James Justin, fordi at FIFA nogle gange er lidt kukuk i den. Men altså, jeg tænker, at vi prøver faktisk at give Adeyemi hans første start her, i stedet for at vi starter Mbuemo, eller hvad fanden han hedder. Ham starter vi igen. Den 13. august, ultimativ, 4 minutter i regnen. Hvorfor skal vi spille i regn i sommeren? Men prøv at, I kender det. Come on, the bees! Prøv at se, der er Jamie Vardy, James Maddison, Mateo Kovacic. Prøv at, vi er så ligeglade med dem der. Det kan godt være, det er hans første kamp, men Adeyemi, det er ham, vi skal tænke på. I hvert fald sæsonens første kamp her er på King Power Stadium. Jeg glæder mig til, når vi skal starte sæsonen på Brentford Community Stadium. Men prøv at, i dag, der handler det om den her kamp her. Se Leicester her på vej ind i banen. Kunne godt få et skud der. Kasper Schmeichel. Han har i hvert fald ikke glemt sine gode redninger fra sidste sæson af. På hjørnespark. Der får de skud. Det er Kasper Schmeichel. Tak fordi du gider stå i mål. Og jeg kan godt forstå. Jeg kan ærligt godt forstå, hvorfor han er sur. Fordi damn, vi spiller af helvedes til lige nu. Her er Leicester, der har spillet den rundt foran vores felt i noget tid nu. Og Kasper Schmeichel, der har reddet den. Og dermed går vi også til pause efter 50 minutter spillet. Det er virkelig en dårlig halvleg. Det må jeg blankt indrømme. Jeg ved ikke rigtig, hvad der mangler. Jeg tager Eriksen ud. Jeg skal helt ærligt, Eriksen. Du har virkelig ikke spillet godt. Morten Frendrup er ikke så godt kørende lige nu, så lad os tage Morten Frendrup ind. Hvad, lad os gøre sådan, og så håbe på, at det kan fortsætte. Adeyemi har heller ikke rigtig lavet så meget, men jeg tænker, det handler bare om, at vi lige skal spille ham varm. Tony her, der måske kan vise Adeyemi lidt af de løb, jeg gerne vil se, vi laver her. Roman Bryan, der får den med ind. Og der kan vi prøve at tage skud. Uff. Og Moiman, han skal lave en redning der. Dean Henderson har de købt simpelthen. Okay, fair nok, men hey, vi presser på mål nu. Adeyemi! Score på sin debut på et hjørnespark. Det er helt ligesom sidste sæson. Vores første mål var også på et hjørnespark med Ivan Toney, der hættede den ind dengang. Prøv at se der, Roman Bryan ligger et perfekt indlæg der. Og så Adeyemi der stille og roligt hætter den ind. Et mål i en kamp. Harim Adeyemi, velkommen til Brentford. Roman Bryan her, Adeyemi ser Ivan Toney. Ja, tak drengene. Hoho, Adeyemi sikker en kamp. Han har kørende for sig her, og min controller var lige ved at gå ud. Det gjorde den faktisk, den gik ud. Wow, fedt. Nu tror I sikkert, at jeg snyder på en eller anden måde. Men prøv at se der, bum. Roman Bryan der giver den til Adeyemi, giver den videre til Tony. Tager lige et touch og får den forbi din hænder. Sådan, det er den der angrebstrio der. Jeg glæder mig til at se, hvad de kommer til at finde på den her sæson her. Men det er sådan, lige så stille ind i vores felt her. Giver den til Jamie Vardy. De spiller en hurtig rundt nu. Otavio, Jamie Vardy og Kasper Schmeichel. Vi skal virkelig have tak for ham, hvis vi får clean sheet den her kamp her, fordi han har fandme stået godt. Vi er ikke her. Vi har Frendrup. Jeg skal bare lige prøve at holde lidt rundt her, for vi har virkelig haft dårlig boldomgang her. Mbuemo! Han skal også lige ind. Mbuemo. Jeg ved ikke, hvad vi stadigvæk skal kalde ham. Altså, det kan være, vi ender med at sælge ham. Men han kommer lige ind der som en lille lækker super sub og gør det til 3-0. Alle vores sådan, tre startende frontangriber, de har så scoret her i sæsonstarten. I så stille boldomgang der. Bum! Og så får han lige et touch, og så lige så stille forbi din hænder sådan. Altså, der er ingen grund
til at gøre det sværere. Der er ingen grund til at gøre det vanskeligere og sværere. Altså, der er ingen grund til noget der, og det eneste, vi bare skal have nu, det er altså et clean sheet. Og med et minut tilbage af kampen, så kunne man håbe på, at vi også får det clean sheet, udover hvis EA lige lader dem komme op og score. Det gør de ikke, mine damer og herrer. Vi vinder sæsonens første kamp her 3-0 på udebanen mod Leicester City. Sæt her i Leicester, Leicester. Jeg ved ikke, altså nogle gange så bliver I sure på mig, fordi jeg siger holdene med en dansk eller en engelsk accent eller sådan noget. I bliver sure over sådan noget, jeg ved det ikke. Men I kan se det der, lækker, lækker kamp Victor Nelson med en 6,9 rating. Men altså, det tager I fra, at Ivan Toney, Mbeumo og Karim Adeyemi, de alle sammen får mål. God start på sæsonen, mere er der ikke at sige. Vi ligger nummer 1, mine damer og herrer. Efter en gang i Premier League, så ligger vi nummer 1. Det lyder ikke lige så fedt, så Queens of Rangers har også vundet deres første kamp, men hey, vi ligger fandme på førstepladsen. Og det synes jeg helt ærligt, vi skal fejre her med en hjemmebane simulationskamp mod Burnley. Lad os bare gøre det hurtigt. Hurtig simulering, og vi taber til Burnley, undskyld. Jeg tror lige, vi skulle have en god sæson, men der ser vi så, hvorfor det er, at vi ikke kunne få en fast plads sidste sæson. Lige akkurat derfor, vi taber 1-0 til Burnley. Så hvad jeg ved, der i FIFA er vigtigt, når man simulerer, det er en god målmand, hvor, og med det sagt, så er Smakel lige gået en rating mere ned. Det kommer vi nok til at skulle forvente meget i den her sæson her. Han er højst sandsynlig 80 rating, når sæsonen er over, men det jeg ved, det er altså en god målmand og en god bagkæde. Det er så vigtigt. Men jeg tænker, er det midtbanen, vi skal begynde at kigge på, fordi bagkæden, det kunne faktisk godt være en ny forsvarsspiller også. En høj rated god forsvarsspiller også. Men det var så tydeligt på jeres kommentar, at en spiller, I bare havde brug for, at vi skulle købe, det var Pablo Gavi. Jeg langt indrømme, jeg kan lide statsen er høj. Jeg er kæmpe fan. Så det, jeg tænker, I skal gøre til næste episode, det er altså, at I skal skrive, hvilken forsvarsspiller I synes, vi skal købe. Fordi nu prøver vi at købe Pablo Gavi. Ja, Gavi, hvad fanden han hedder. Og så indtil næste gang, så skriver I helst en forsvarsspiller, vi skal købe. Venstreback, højreback, centralback, jeg ved det ikke, men i hvert fald en defensiv spiller. Det er det, jeg tænker, vi går efter i næste episode. Men Gavi, hvad skal vi betale for dig? Lad os bare lige prøve lige så stille. Vi smider lige 20 millioner, 23,8. Det går vi i hvert fald med til. Det var under hans værdi. Men hvad skal en mand som Gavi have i løn? Ej, han kommer jo selv med, hvad han vil have. Prøv at vi er så gode til at forhandle. Det er tydeligt, han vil rent faktisk gerne til klubben. 24,5 får han altså. Og mine damer og herrer, vi har købt endnu en spiller, Pablo Gavi. Velkommen til Brentford. Jeg kan helt ærligt godt lide, hvordan han ser ud. Han kan også spille wing, hvilket er fedt nok. Han kan spille cam, han kan spille midt, og han kan ikke spille CDM. Wow. Men jeg tænker, ham, der er Silva og Eriksen, det er nok dem, der kommer til at hoppe lidt frem og tilbage, hvor Frindrup han egentlig også er der. Jeg ved ikke om, hvem er mest værd på det hold nu. Det er selvfølgelig Roman Bryan her. Eriksen faktisk. Nærmest 40 millioner værd. Holy moly macaroni, men Adeyemi lige lidt mere værd end Gavi. Og hvad skal vi have i forhold til udviklingsplanen til ham? Ved hvad, lad os give ham den her. Det synes jeg faktisk er fint, for han bliver lidt bedre defensiv, så hvilket er en god start. Et bud på Visa på 13 millioner. Valencia kunne vi ikke sælge, men prøv at 13 millioner for Visa. Vi kommer ikke til at bruge ham nu når vi også har købt Adeyemi, så den accepterer vi. 13 millioner, det hjælper os i hvert fald mod en ny forsvarsspiller. Og Onyeka, ved hvad, vi gør sådan der. Boom, der er ikke nogen, der kan købe Onyeka nu. Hvis jeg lige rykker den her lidt her, sådan der, lad os gøre sådan der, så har vi altså 54 millioner, og hvis vi får solgt Visa, så kommer vi måske op til sådan 64. Det er altså helt i orden penge, det der. Og jeg tror så helt ærligt bare, at det er en ny centerback, som vi skal gå efter. Kan vi give Gavi hans debut? Nej, ved hvad, lad os starte med at putte Frindrup ind her, og vi har så mange trætte spillere. Hvorfor har vi så mange trætte spillere? Kan jeg ikke lide, at vi har, men prøv at, jeg tænker alligevel, så går vi ind her og tager kampen imod Arsenal. Hvorfor har vi så mange trætte spillere? Frindrup, han får i hvert fald lov til at starte inden. Og lad os lige, har vi ikke en venstreback eller et andet? Det har vi ikke. Roerslev, hvordan har du det med at spille der? Han har det fint. Roerslev, han får lov til at spille. Så til lige at slutte episoden af med her, så skal vi spille mod Arsenal på Emirates. Og de har købt Gallardo, hvem end han så lige er. Julian Brandt har de også købt. Lad os gå ind i kampen mod Arsenal. Det irriterer mig lidt, at de var trætte spillerne. Men nu får vi at se, hvad der sker. Vi er i hvert fald her på Emirates. Har lige tabt til Burnley 1-0. Det er fandme helt i orden. Men man kunne håbe på, at Gavi han måske kom ind og forlavet sin debut her. Adeyemi han gjorde det jo tydeligvis godt i sin, så vi må se, hvad der sker. Men anyway, som vi altid siger, come on the bees. Jeg håber i hvert fald på en sejr her imod Arsenal, som vi ellers plejer at have lidt svært mod. I hvert fald deres angriber Alexander Isak. Og vi kunne allerede måske være i problemer her med Martin Ødegaard. Han var ikke engang offside. Hvad er det for en dårlig linje, vi holder op? Jeg tror, det faktisk var et smag, der lavede en redning der. Men kan vi lige snakke om den dårlige linje, vi holdt? Det viser bare allerede nu, det her hold her lige nu sejler fuldstændig rundt her i starten af sæsonen, og smakken igen skal redde os. Hold op, vi lort lige nu. Langskud! Mavrapanos der!
Hvad er det forsøg af Kasper Schmeichel? Jeg ved aldrig ikke, hvad der sker lige nu. 10 minutter spiller, og vi har ikke rørt bolden. Kan jeg få mine spillere måske til at positionere sig, sådan, så det giver mening her? I hvert fald mine to centerbacks. Jeg troede virkelig, der var mål der. Vi får den helt over til Da Silva her. Oh, det er derfor, vi spiller med så mange midtbanespillere. Da Silva! Hamsdale! Skal med en god redning, der er fair nok. Minut stillingstid til pause. Jeg tænker bare, at vi spiller bare lige rundt her, fordi der er ingen grund til at miste en anden dum bold. Så lad os bare gå til pause her med en 0-0 stilling lige nu, og vi burde være glade for, at vi ikke er bagud. En og alene, så tror jeg så helt ærligt, det er Kasper Schmeichel, vi skal takke for der. Jeg tænker, vi gør sådan her, og Frendrup, ærligt mate, du har ikke spillet særlig godt. Lad os prøve, gør vi der, og så måske en der silver ned. Det tænker jeg godt, vi kan prøve det her. Det kunne måske godt fungere. Jeg vil bare ikke putte Unieke ind, fordi han er så træt. Åbenbart, selvom det er en uge siden, vi spillede kampen mod Burnley. Altså, jeg tænker, træning, det burde ikke en alene gøre, så de er så trætte. Men lad os prøve at se her med Gavi, der nu laver sin debut. Det er fandme spændende, det her. Se ham her. Gavi. Bare lige. Okay, han er frisk. Han er frisk. Han er klar til at spille fodbold i dag. Den her, den kan jeg ikke lide, den her. Åh, der mål der. Drenge, det er bare vores forsvar, der er helt malplaceret. Mæle han åbenbart op i angrebet af en anden grund, og hvorfor skal Alexander Isak løbe derhen? Nå, okay, det var så Saka, sorry. Åh, pis, prøv at se der, vi står så malplaceret der. Midtbanen får ikke rigtig fuldt med Saka, og der er ikke så meget at sige, det er bare mig, der måske skal tage bolden, altså. Ja, det er det jo egentlig. Men vi kunne kalde den lidt før, den gik ind, og nu er vi sgu bagud til Arsenal. Vi kan aldrig vinde over Arsenal, vi har det altid svært mod Arsenal. Prøv at se der, vi har Thomas Partey herude, Og vores spiller, han falder. Du skal blive på benene, mate. Og der går den så galt. Okay, Schmeichel, god redning. Wow, jeg er virkelig pessimistisk lige nu. Ryan her, han har nogle muligheder her i Gavi i hvert fald. Og skal Gavi ind og score debutmål? Han kan måske få en debut assist her. Buemo! Gavi, debut assist, og vi scorer her i 84. minut. Oh my god, prøv at, hvis vi bare kan få en uafgjort den her kamp her, som den har været lige nu, så vil jeg virkelig blive glad. Jeez, man. Men vi er glade. Ja, det kan godt være, at nogen af jer ikke synes, det er så fedt, at jeg bliver så glad, når jeg scorer mål. Der er jo bare nogen, der synes, vi bare skal køre stone face. Men der står 1-1 her på Emirates nu, og vi har mulighed for måske at lige kunne få et mål her til sidst med efter en assist med Gavi. Med Brian. Bare giv den her til Gavi. Han kan tydeligvis godt finde ud af at spille fodbold i dag. Han har selvfølgelig også noget, han skal vise, fordi han er sådan en ny behold og sådan noget, ikke også her. Men Roman... Nej! Nej! Vi var et minut i overtiden, eller over et ekstra tiden, og jeg troede virkelig lige, vi scorede der. Satans. Men ligesom sidste kamp her, så prøver lige at se her Kasper Schmeichel. Masser af redninger, og sådan var det også i kampen mod Leicester i de her highlights her. Det var også bare ren Kasper Schmeichel redninger. Men en 1-1 mod Arsenal, det er selvfølgelig ikke ringe. Måske havde det gået lidt bedre, hvis vi havde haft vores fulde førstehold. Fordi man kan virkelig godt mærke Rorslev, han ikke var lige så god som Rico Henry. Men prøv at, vi taber ikke, og det er det vigtigste, fordi vi tabte jo til Burnley. Men efter den kamp der, så tror jeg så også, at vi bliver nødt til at sige tak for i dag. Som I kan forstå, så er jeg lidt på jagt måske efter en ny centerback, for jeg ved godt, at selvom de her, de begge to er 24 og 23 respektive, så tænker jeg stadigvæk, at det måske er en ny centerback eller en forsvarsspiller, et eller andet, vi skal have udkig efter. Så jo, hvilken defensiv spiller, synes I, vi skal købe, og please ikke skrive Mathias Sanka Jørgensen, fordi det kommer ikke til at ske. Så jo, tak fordi I havde så med, så vi nu et like, og I må selvfølgelig, som altid, gerne subscribe til kanalen. Vi er så tæt på 5.500, og som I ved, så jagter vi lige nu OB i, og prøver, om vi kan overhale dem inden 2023. Så fortsæt meget gerne den store støtte, der har været, som jeg er virkelig taknemmelig for. Og jo, skriv gerne, hvilken spiller vi skal købe til næste episode. Og tak fordi I gad os med. Hej hej.